Ja, det er det bedste, der kan gøre, som sådan her ude. Det er lukker ude, nu er det. Hvor så fint, det er så fint, det er så fint. Eller så fint, det er så fint. Ja, altså, hvad er det, hvis jeg kunne på en Barcelona, så ville jeg ikke gerne tage i Vipak. Jeg ville sådan noget Barcelona. Så ville jeg så tænke, hvor man zoomer det bare. Jeg tog op 5 uur en half, 6 uur, dat is in Barcelona staan. Ik denk dat je normaal tegen Wien aan de Ja, ja.